Velkommen til den tredje video om kemiske bindinger på kemi på A-niveau. Den her video den skal handle mere om, hvad der gør, at nogle forbindelser er stabile, mens andre er reaktive. Og det skal vi gøre ved at introducere et begreb, der hedder resonansstrukturer. Og man kan sige, at grunden til, at vi gerne vil det, det er jo dybest set fordi, at stabilitet eller reaktivitet, at forbindelser fortæller, hvorfor at nogle forbindelser ligesom reagerer, mens andre ikke gør. Så det hjælper os med at forstå kemiske reaktioner, hvis vi har et overblik over, hvad der ligesom betyder noget for stabilitetsfaktorer. Og i den første video i serien her, da vi snakker om elektronprægformler, der kommer vi til sidst ind på sådan tre ting, der ligesom kunne hjælpe os med at sige noget om stabilitet. For det første, så var det godt at have få formelle ladninger i sin forbindelse. Det gav mere stabilitet. For det andet, så hvis man endelig havde formelle ladninger, og sådan set også bare ladninger sådan overall, så var det bedst, hvis de sad på atomer, som var rimelig elektronegative, så på oxygen er ligesom mere stabilt end på nitrogen. Og det gav også mere stabilitet, hvis man havde sådan nogle formelle ladninger, eller ladninger i det hele taget til at sidde på større atomer end små atomer. Og problemet her, det vil vi kigge på ved et eksempel, så vi starter med at tegne elektronprægformen for en forbindelse, det har vi gjort før, cyanationen, som er den her. Og det første vi skulle gøre, det var at tælle, hvor mange valenselektroner vi havde arbejdet med. Vi har 6 for oxygen, 4 for carbon, 5 for nitrogen og 1 ekstra, fordi vi har en minus 1 ion, så det vil sige 16 valenselektroner vi skal placere i alt i vores elektronprækformel. Og vi starter med at tegne centralatomet og lave bindinger hen til de to ydre atomer. Det næste vi så skulle gøre, det var at sætte valenselektroner på alle de ydre atomer. Det gør vi sådan her. Og så har vi faktisk ikke flere tilbage, nu har vi brugt vores 16 valenselektroner. Og så skulle vi jo ligesom tjekke, kan vi få sådan oktetten til at gå op for alle vores atomer, for lige nu ser det ikke særlig godt ud for vores karbon. Og en ting vi kunne gøre, det var jo, at vi kunne tage sådan et elektronpar fra både oxygen og nitrogen, ligesom og sætte ind sådan i midten, sådan så vi laver to dobbeltbindinger, og så er alle på den måde glade. Men man kunne egentlig også godt sige, hmm, vi kunne også godt tage tre hænde fra oxygen og ligesom sætte ind, så vi lavede en trippelbinding, og på den måde så kunne både karbon, og oxygen og nitrogen sådan set være tilfredse. Og vi kunne sådan set gøre det samme med på nitrogen siden, så vi ligesom kunne sige, at okay, så tager vi ligesom og sætter tre elektronpar ind i den der binding, så vi får en trippelbinding, og så er vi glade. Så i virkeligheden kan vi sige, at vi har tre forskellige måder at gøre det her på, og så har vi jo lært, at så var det smart det der med at kigge på, hvordan sidder de formelle ladninger så, hvis vi gør det på den her måde. Og de må sidde således her. Og man kan sige, ud fra hvad vi lige har snakket om, så var det jo ikke særlig godt at have mange formelle ladninger, så den blå her til venstre, den er nok ikke super stabil. Og dernæst så var det også vigtigt at kigge på, den formelle ladning sidder den så på det mest elektronegative atom, man har. Og der kan man jo sige, så er oxygen mere elektronegativt end nitrogen, så på den måde, så burde den gule udgave her ligesom være mere stabil end røde, som igen burde være mere stabil end blå. Så vi har ligesom sådan en stabilitetsrækkefølge, vi kan sætte op på de her sådan tre forskellige bud på, hvordan vi tegner vores elektronprægform. Så med de her tre mulige elektronpræformer, så vil det jo meget oplagt at tænke, at dem de var jo sådan alle sammen sådan sort of stabile i hvert fald, så må det ikke man kunne forestille sig, at når man arbejder med syren at den bare har sådan tre forskellige måder at se ud på, og der så vil være ligevægt mellem sådan de tre species. Det er jo sådan set en meget god idé, og det vil selvfølgelig så betyde, at hvis man kunne lave den her ligevægt, så burde man også kunne isolere hver af de her sådan forskellige udgaver af cyanationen, og de vil jo så have forskellige kemiske egenskaber, fordi de ser forskellige ud, så de vil have forskellige bindingslængder, og dipoler og bindingsmuligheder. Det der bare er issueet, det er, det kan man ikke. Så når man arbejder med cyanat, så er der altså ikke sådan tre forskellige af dem. Der er kun én. Så det må betyde, at det kan ikke være ligevægte mellem de her sådan tre, selvom ideen ligesom lyder meget god. Hvad det i stedet for må være, at jo på en eller anden måde, så de her måder at tænke på elektronprægformler som sådan en ting, man kan separere, er åbenbart ikke sådan helt rigtigt i forhold til, hvordan virkeligheden ser ud. Så retter, der er det måske meningsfuldt at tænke på, at i stedet for, at der er ligesom er tre udgaver af samme stof, så er der bare en, hvor at de her hver især, de tre, vi ligesom har tegnet op, retter kan tænkes på som sådan bidrag til, hvordan det endelige rigtige stof ser ud. Og det er det, som resonans i virkeligheden er. Så der vil man sige, at de her tre måder at tegne cyanatioen på, det er resonansformer, der hver især ligesom opfylder, man kan sige, vores måde at tegne elektronprakformer på, og som hver især ligesom viser nogle karakteristika, som cyanatioen har, men ingen af dem viser, hvordan cyanatioen rent faktisk ser ud. Og det viser man ved at tegne sådan nogle fine, dobbeltrettede pile her. Men hvordan ser den rigtig så ud? Og der har vi dybest set et problem med den teori, som vi har brugt valensbindingsteorien til at lave elektronpræfermer, fordi noget af det, som den i virkeligheden siger, det er jo, at vi vi tænker ligesom på vores elektroner som værende i de her par og lokaliseret enten i bindinger eller i frie elektronpar. Og det vi kan se her, det er, at det er åbenbart ikke er en tilstrækkelig måde at beskrive hvordan at molekyler eller joner rent faktisk ser ud altid. Så det, man i stedet for gør, det er, at man, ligesom, man bygger et lille annex på det her sådan, teorihus, vi har lavet, og siger, okay, vi kan godt arbejde med så, at i stedet for, at alle elektroner ligesom, skal være bestemte steder, så kan vi arbejde med, at de delokaliserer, altså sidder forskellige steder, så de kan antage sådan forskellige former. Og det, man så kan gøre, det er, at man kan prøve at sige, okay, men så ser vi på alle de her sådan resonansformer, vi har tegnet, og så kan vi tegne sådan en slags mellemting, hvor man sådan indikerer nogle sådan halve bindinger, og sådan halve, eller i hvert fald ikke sådan totale sådan formelle ladninger. Og det, giver, det er jo rigtigt nok, det giver jo ikke rigtig mening ud fra den teori, vi har lært, men som sagt, det er fordi det her ligesom det lille annex, vi bygger på, for at prøve at få teorien til at matche bedre med den virkelighed, vi rent faktisk ser, når vi laver kemien. Og den her måde at tegne, sådan kalder man nogle gange, at man tegner resonanshybrider, af ligesom de tre resonansformer. Og det er jo ikke særlig visende for, sådan, hvor meget hver så bidrager til den her form, og derfor kan det nogle gange også være mere meningsfuldt, hvis man vil have overblik, at man tegner resonansformerne op, i stedet for ligesom at prøve at indikere, at der er så mange procent af det ene, og så mange procent af den anden resonansform, og så ser det cirka sådan halv sådan her ud. Men man gør det nu nogle gange, fordi nogle gange er det også pladsmangel, man ligesom arbejder med, med, med at skrive alle de her resonansformer op. Så en måde at vise alle de her resonansformer på, var altså ligesom jeg gjorde nu at tegne sådan elektronprægformerne, og så ligesom i det der step, hvor man så endelig skal sådan sætte de formelle ladninger på, så kan man tegne flere forskellige mulige former. Det er en måde. Man kan også, hvis man bare har en elektronprægformel, der virker, så kan man prøve at se, om man ved at flytte nogle elektroner i den, kan lave en anden stabil form, altså en ny elektronprægformel. Det kalder man at skubbe elektroner, eller electron pushing. Og når man gør det, så tegner man dybest set en flytning af elektroner på den måde, at man tegner en fin budepil, hvor man ligesom starter pilen ved det par af elektroner, man gerne vil flytte, og så peger pilen derhen, hvor elektronerne ligesom skal hen. Så vi kunne eksempelvis kigge på ozon, som vi har tegnet elektronprikformler fra før, og det her det er en af dem, vi har tegnet. Og så kan vi jo prøve at undersøge, sådan kan vi tegne en anden, der også giver mening. Og vi kan jo prøve at flytte et elektronpar her fra oxygenet til højre og flytte det ind og så lave en dobbeltbinding. Så har det oxygen her i midten bare det problem, at så har det ligesom for mange elektroner omkring sig, så vi må hellere flytte nogen i den anden dobbeltbinding fra dobbeltbindingen hen til at være frie elektronpar her på venstre siden. Og hvis vi tegner alle elektronerne ud, ikke kun med bindinger, så er det altså de her to, vi vil flytte ind og lave en binding, og disse to i dobbeltbindingen, vi vil flytte ud af dobbeltbindingen så kommer det til at se cirka sådan her ud. Så det her det kunne ligesom være en tegning, hvor man viser sådan en elektronskubning, og så kunne vi også se, at vi har i virkeligheden fået flyttet vores formelle ladning, når man gør det her. Det er ligesom noget, der meget tit sker, når man gør det på den her måde. Og man kan selvfølgelig også i stedet for at tegne det med alle elektroner, så kan man ligesom også gøre her på toppen, og så kan vi virkelig se, at jamen, vores ozon, som vi har arbejdet med nogle gange nu, der er dybest set to måder at tegne det på, så der er to resonansformer for ozon, og så igen skulle vi tegne, hvis vi ville, sådan en slags hybrid, hvor vi ligesom viser, at der er faktisk sådan to ting, der bidrager, og fordi vi ligesom har symmetri her, så må de bidrage sådan ret præcis lige meget, både den her til højre og til venstre. Et af de steder, hvor man ret tydeligt kan se konsekvenserne af de her resonansformer, er, at når man får den her veksling, som vi lige har set mellem enkel- og dobbeltbindinger, sådan det samme sted. Fordi dobbeltbindinger havde jo eksempelvis sådan til forskel for enkelbindinger den feature, at de var sådan, de er lidt kortere, og så skaber de jo også den her rigide struktur, hvor man ikke længere har fri drejlighed af sin binding. Og for nogle sådan større strukturer kan det være ret væsentligt, at man ikke drejer, men ligesom har en fastlåshed f.eks. i backbonet af proteiner. Det har jeg også lavet en anden video om, men noget af det, som skaber en sådan ekstra stabilitet i sådan rigid strukturen af backbone, det er dybest set, at vi har sådan vores sådan, man kan sige peptid, enhed eller midt her, om man vil. Og der kan man jo dybest set se, at der kan vi faktisk lave en sådan lille elektronpushing og få lavet en resonansform, hvor vi flytter nogle elektroner fra nitrogenet her i dobbeltbindingen, og så tager dobbeltbindingen her fra carbon til oxygen hen, og får sat nogle elektroner ekstra op på oxygenet. Og så får man dybest set den her form. Og den her form til venstre er jo klart sådan den mest stabile af de her resonansformer, fordi der er ikke nogen sådan formelle ladninger nogen steder. Men den her, den er her altså stadigvæk, og den giver noget sådan struktur og noget stabilitet til sådan den samlede sådan backbone struktur. Og betyder blandt andet jo så, at vi i virkeligheden godt kunne tænke på sådan vores bindinger i backbone som at der er i hvert fald en lille grad af dobbeltbindingskarakterer mellem karbon og nitrogen her, som betyder, at man får den der rigiditet, altså den ikke frie drejlighed om den her binding, der ligesom er normalvis tegnet som en enkel binding her. Og det betyder altså noget, når man ligesom skal lave sine alfa helixer. beta de er faktisk meget, man kan sige, nemmere at få til at ligge på den rigtige måde, fordi du ikke bare kan dreje alle bindinger på samme måde. I virkeligheden kan man se, at det er jo faktisk meget få bindinger, der ligesom er tilbage i strukturen her, der har total fri drejlighed. Så, som jeg lige fik teaset lidt her, der er det faktum, at hvis man har et molekyle, der kan lave resonansformer, så selvom de resonansformer, som molekylet virkeligheden kan lave, ikke er super stabile, så giver det stadigvæk noget øget stabilitet til det molekyle i helheden. Og det er sådan noget, man blandt andet kan se ved at kigge på reaktioner, og her der er det dybest set nogle pKs-værdier, nogle syreaktioner, syre som vi også har set før på. Så man kan eksempelvis overveje, hvorfor er det, at fenol er en sådan svag syre, men til sådan noget som cyklohexanol, man kan sige uden benzindringen Ikke alle i samme omfang. Jamen det man kan kigge på, det er at man kan for se, at den korresponderende base, som fenolen laver, den kan man dybest set tegne sådan fem forskellige sådan resonansbidrag til. Her er de ligesom tegnet, hvor der ligesom er resonanspil mellem, og så har vi ligesom de her electron pushing, der viser hvordan man går fra den ene til den anden form. Og man kan sige, at de her, der er sådan er inde i midten, altså de er jo ikke super stabile, fordi de har ligesom øh, formel ladninger siddende på karbon, det er ikke super godt, øh, så de er ikke super gode i sig selv, men man kan sige, at det her ude i kanterne, de har jo ligesom sådan, man kan sige, den formelle ladning siddende på oxygen, det er måske ikke så tosset end det er. Så der har vi i hvert fald sådan to sådan rimelig stabile resonansbidrag, og så tre mindre stabile. Og det har man bare ikke på, man kan sige, den korresponderende base til cyklohexanol. Så man kan sige, at det i sig selv er sådan med til at beskrive, at den base, vi har her på højre siden for fenol, er simpelthen meget, meget mere stabil end den, som vi har på højre siden her med cyklohexanol. Og der skal lige tilføjes, at syreformen for fenol kan også lave resonansformer og derfor også sådan mere stabil. Så det er også lidt mere kompliceret nogle gange, fordi både højre og venstre siden kan have resonansformer. Så det var, hvad jeg havde at sige i den her video. Det her det bliver super, super smart, når vi skal begynde at kigge på organiske reaktionsmekanismer. Og i den næste video, der skal vi så i gang med at kigge på noget atomorbital teori, så vi skifter ligesom lidt fokus, og man kan i mellemtiden gå ind på hjemmesiden og kigge på noter og quizzer og meget mere. Og mange tak til Novo Nordisk for at støtte Anibus-serien her.